Hej, det er Kjærsten Fireworks. Nu er vi i Sjælbykøberi for 2021 til 2022. Først så er sådan nogle restvarer, jeg har fået her. Der er 12 pakker med 12 i hver, og sådan nogle hyl på fod. Der er nogle hjem, der fik solgte for nogle år siden her. Så det er bare et heksehyl på en fod. Så er der en masse raketter fra Jolle Fireworks. En kampagneraket, der hedder Den sidste jeg tænder. Så er det sådan en cigaret. Og der er 39,5 grud i, og der er en helvedes masse, virkelig mange. Og derudover har jeg også fået 12 shockcontainer fra First Class med 120 gram i, så det er jo også fint. Så nogle batterier jeg selv har købt, og ikke bare fået 3 Monster batterier. Købt i Bilka, som et ja-tak-tilbud til 360 kroner. Tre forskellige vinkelbatterier. Så er der et orkanbatteri fra T. Hansen, som egentlig var en del af en park med nogle kuglynraketter, men dem havde de ikke, så jeg fik bare orkanbatteriet til halv pris. Så har vi 2 røgskybatterier fra T. Hansen til 100 kroner. Og et levinebatteri med en container med nogle skud også fra T. Hansen til 150 kroner. Så er der sådan en lille kombinationsbatteri fra AFAC, mini compound batteri. Og så helt hernede i bunden, der har vi Black Magic, Magic Crystal, det går hele vejen derhen, meget langt. Compound batteri med 1700 gram, købt hjem og fælles til 700 kroner. Så har vi fra PGE, Paragrow Europe, KK, 25 skuds lille batteri her. Så er der 3 af de her Heavy Block, der er købt i Føtex til en 50'er stykket med 134 gram brudt i, 20 skud, så det er jo en fin pris. Så er der en Aalborg Power Block AP 35, 36 skud. Så er der et lille 16 skuds batteri fra First Class. Så er der 3 19 skuds batterier fra Rubro Fireworks. 25 mm. Der er nogle af 381,2 gram brudt i hver af dem. Så der er en, der hedder Panda Monster, Ghost Monster og Bunny Monster, der står derovre. Så er der et Falcon batteri fra Hjem & Fix. En god gamle. Så er der 2 Evening Star batterier fra købt i Bilka. Til 125 kroner for 2. Lille store. Og så også fra, ja, fra Pyrotrade Fireworks, der er Exorcist 3, koster 600 kroner, 100 skud, ca. 800 gram krudt, og det er ikke noget jeg har prøvet før, så det synes jeg lyder meget spændende. Og også fra Pyrotrade Fireworks Libra Crusette batteri, det koster 150 kroner. Så er der 2 skypumpebatterier fra T. Hansen, 16 skud hver. Så er der et Hypnotic batteri fra Harald Nyborg, en god klassiker, og det samme med et Firewall batteri, et compound batteri fra Harald Nyborg. Så er der 3 gamle turbo fontæner fra AFAC. Og så har vi nogle raketter. Der er en tidevandraket fra T. Hansen. Så er der en Panic 4-tom raket fra Harald Nyborg. Golden Crown raket fra Bilka. Og en Big Bang 3-tom raket fra Bilka. Og så 2 3-tommer fra Hus Andersen. Det er også PG. Som er et år gammel nu. Købt skyds på et tidspunkt. Så er der nogle bomberør. Der er 5 bomberør fra Føtex. Koster 12 kroner stykket. 2 turbomberør. Købt i Silvan fra AFAC. Mere Føtex her. 2 bomberør fra Bilka. Cirka det samme som dem fra Føtex. Og så er der en lynstang. Med 5 skud. Der er 49 gram brudt i. Og så har vi 5 Roman One bomberør købt i Bilka. Som jeg har sagt tilbud. Til 50 kroner for 5. Så 2 pakker med sådan nogle forskellige flash ting fra
first class. Og så derudover er der også lidt nogle andre små ting med fra gennem morgen. Der er også nogle de gamle heksehyl med prop på fra Harald Nyborg. Og nogle crackling bomber og jumping jacks og lidt forskelligt her. Gits lys fra AFAC. Ja, lidt af hver. Så er der en pakke crackling balls fra T. Hansen. Og til sidst er der 6 pakker heksehyl med 50 hver fra Bilka. Og købt som et ja-tak tilbud 7,5 kr. Per pakke. Det var så det.